Sejler vi sgu igen. Så sejler vi sgu igen, du. Min plan er sådan set at sejle deroppe, hvor jeg fiskede i går. Okay. Og så, fordi der er ikke så meget strøm i dag. Nej. Og så tøf rundt deroppe, og når man så ikke gider det med, så bare trold herned af. Hvor hen er, tænker du på? Det var helt oppe ved, hvad fanden her det der, Torbæk Rev og alt det der. Okay, ja. Lidt nord for det. Okay. Der var, alt skidt, det var hernede i går med møllerne. Ja, okay. Jeg har brugt 30 liter benzin på 2 dages fiskeri. Det er okay. Det er ikke galt. Men vi kan godt prøve at sætte 4 stænger herude og se, om der er meget lort. Vi skulle være en uge alle sammen. Så betaler jeg bare for 2 dage, det er fint. 71.